Nu handler det om Ballon d'Or, og Morten, du får lov til at starte med at give din stemme. Du må kun stemme på én spiller. Hvem skal vinde Ballon d'Or? Cristiano Ronaldo. Overraskende. Ronaldo. Ronaldo. Bo? Jamen, jeg går selvfølgelig ikke med de andre. Jeg siger selvfølgelig Messi. Er det på grund af hårlængden? Nej, ikke nødvendigvis. Altså, jeg synes bare, han er den mest sofistikerede, mest geniale, elegante fodboldspiller. Altså, synes jeg bare, han er fantastisk til at i små rum og finde de ting, der skal udnyttes. Og jeg er bare dybt fascineret af ham. Men sad du ikke og så Sverige i Portugal? Jo, jeg er jo ikke blind, jo, selvom man måske ikke kan ligne sådan i situationer, men altså, han har bare nogle facetter i sit spil, som jeg synes er mere elegant end en Ronaldos. Ronaldo, han er kraftfuld, han er fantastisk i fart og har alle forudsætninger, men Messi er bare mere elegant, og jeg synes, han er afgørende for sit fodboldhold, og han vinder også mesterskaber, det gør Ronaldo ikke. Men nu er det jo ikke elegantheden i tingene, der afgør, om man vinder Ballon d'Or eller ej. Det er vel lige præstationer, man leverer på banen, og Messi har jo trods alt været skadet nu er op snart til 3 måneder i det her år, og vi kører jo år, vi kører ikke sæson, fordi har vi kørt sæson, så har jeg jo, må jeg jo sige, at så vil jeg jo have taget Frank Ribéry med den præstation, han fik lavet med Bayern München med at vinde triple, tyske mesterskab, tysk pokal og Champions League. Men Messi eller Ribéry er jo også gået i stå, og så vil jeg da give dig ret, fordi vi har jo statistikkerne, de lyver jo ikke, og nu har jeg jo heldigvis en hel del her på bordet. Jeg kan se over ved dig, det ligger der ikke ret mange. Nej, det går der ikke. Men jeg kan i hvert fald sige, at Messi har jo ikke lavet så mange i den her sæson, som Ronaldo han har lavet. Nej, det har han ikke i det samlede år her. Altså, han har også spillet færre kampe som sådan, ikke? Og hvis man tager statistikken, har du ret i, at han har skruet et mål mere, tror jeg det er, rent statistisk i forhold til, hvor mange kampe han har spillet. Så i forhold til minutter og så videre, men det har du selvfølgelig også styr på din statistik. Ej, må jeg komme ind her, for jeg har jo tallen her. Altså, for jeg har jo også lavet statistik, og alle kan se, at det her det er rigtig statistik. I 2013 har Ronaldo scoret 50 mål, Messi 37. Assist Ronaldo, der står det 12-11. I tid i antal minutter per mål, der scorer Cristiano Ronaldo i hver 67. minut, Ronaldo i hver 68. minut. Og man kan sige, det er små detaljer, men alligevel, jeg synes, det viser bare, at hvis man skal sammenligne de to over de sidste 10 år, så er det måske Messi, der er foran igennem de seneste, eller igennem den store periode. Men hvis der er noget tidspunkt, hvor Ronaldo er foran, så er det netop i 2013, og det synes jeg skal anerkendes. Jamen absolut, han skal også bare kunne vinde nogle trofæer, det vil være rart, så har man også en chance for at vinde. Hvad for nogle præmisser diskuterer vi det her ud fra? Fordi det er rigtigt, som du også er inde på, Stig. Hvis det er sådan, at vi kigger på Bayern München, det som de lavede, hvor de vinder the triple, altså hvor de er helt suveræne, og det er de jo, det er jo en forrygende sæson, de har egentlig fortsat det samme spor, klubben, ikke? Der kan man godt sige, men skal det så være en spiller for det hold, som der bliver verdens bedste? Men der synes jeg stadigvæk, man bliver nødt til at tillægge det der individuelle, hvor det ikke kun er et spørgsmål om titler. Jeg ved godt, hvis man tager Messi kontra Maradona, så er der mange, der vil sige, at han vil aldrig have den samme status som Maradona. Maradona, han var med til at vinde verdensmesterskabet for Argentina. Men vi bliver også nødt til at gå ned og kigge på, hvad er det helt specifikt, individerne de laver. Og der bliver man nødt til at tage med i betragtning det der med Ronaldo. Han har lavet 50 mål, Messi han har lavet 37 mål. Messi han blev kåret til verdens bedste 4 år i træk, hvad der er noget helt enestående. Og der var ikke særlig mange, der kunne sætte en finger på det. Men i år, der kan man godt sætte en finger på det og sige, at Ronaldo har rent faktisk præsteret bedre. Og hvis man så kigger på andre spillere, så man siger, at de to er fænomener. Det er selvfølgelig synd, at man ikke kan pege på andre spillere. En Zlatan vil vi også gerne have med, men han har så lavet 28, hvor Messi har lavet 37 mål, og hvor Ronaldo han har lavet 50. Det er svært at bringe andre i spil, fordi de er så enestående vanvittigt gode. Jeg synes også, at Ribéry siger man for Bayern München, men hvorfor skulle man egentlig ikke også sige Robben? Altså det kunne man lige så godt. Han var jo den, der blev jo, helt dominerende. Men der er jo rigtig mange, man kunne sige, fordi Falcao, Aguero, Cavani, de scorer masser af mål for forskellige klubber alle sammen. Og de kunne ikke alle sammen vinde mesterskab eller alle sammen vinde Champions League. Og her er det jo individuelt, man kigger. Men man kan sige, at det gode ved det her, det er jo, at der sidder ikke et udvalg, der skal blive enige om at vælge en spiller. Det er masser af forskellige mennesker, anføreren for landsholdet, det er landstrænerne. Og en journalist for hvert land, tror jeg også. Ja, og de ser og vælger ud fra det. Som siger, det bliver jo rimelig bredt, at der ikke ser, at nogen kan aftale, hvordan det overledes. Men måden det hele er sket på, er jo rent til grin. Fordi for det første, så vil sige, hvis man snakker om en, der skal være årets spiller i 2013, hvorfor stopper man så afstemningen her en gang midt i november måned, når masser af turneringer spiller helt frem til slutningen af december? Og det tager jo ikke 14 dage. Det er jo ikke med hestevogn, den stemme, der skal afleveres i dag. Altså, det er jo bare tryk på en knap på en computer, og så er det svaret, og så kommer det svar ind. Det må da være muligt. Det sidste stykke ind til FIFAs hovedkvarter, ja, det kommer om det med brevduer og hestevogne. Men nu har jeg så stående her, og det er så spændende, for det finder vi nok ikke ud af lige nu. Men jeg har altså, at Ronaldo har scoret 66 mål i 2013. Jo, men nu har du også indendørsstævnerne med til sidste januar.